Jeg har hele tiden gerne vil lave en erotisk animationsfilm. Og så var jeg så heldig at møde Sune. Det kunne være fedt at lave en erotisk animationsfilm, fri af alle mulige undertrykkende faktorer og helt anderledes end alle andre. At vi vil lave en ordløs film uden dialog i, en dejlig film og en smuk film og en vedkommende film, og hvordan man kunne komme ind i det og føle, at man var en del af det, uden at man var ligesom den der skjulte tilskuer, som måske altid skulle have dårlig samvittighed bagefter. Og så snakkede vi så videre om, hvordan det kunne være sjovt at lave et tæt samarbejde i forhold til med billederne og musikken, lyden, at vi ligesom kunne prøve at lade os sig inspirere af hinanden og få det til at udvikle sig. Så præsenterede vi det for Søren Fleng, som er vores vildt gode producer, at vi havde lyst til at lave det her, om han synes, det var en god idé, om han troede på, at vi ville kunne udvikle noget, og det var så fedt, at det gjorde han. Så gik vi i gang med skrivearbejdet, og det var helt vildt sjovt. Vi har haft det totalt sjovt, mens vi har skrevet. Vi skrev simpelthen en kapitulær lille skrift, simpelthen, hvor vi ligesom arbejdede med filmen i kapitler hen imod vores klimaks, hvor vi i de her kapitler arbejdede os igennem forskellige seksuelle udtryk, kan man godt sige, og relationer mellem mennesker. Man sætter sig ned, man starter, og så bliver man suget ind i det her univers, og så bliver man ført igennem, guidet igennem det her trip, denne her rejse, indtil man ender, i klimaet. Altså, det er jo altså, når man er tegner, så er der noget, man er rigtig god til at tegne, noget man rigtig godt kan lide at tegne. Nogle de er vildt gode til at lave dinosaurer, og nogle er vildt gode til at tegne sådan nogle landsbyer, hvor der brimler rundt med små mennesker, og så skal man finde en stribet bold over i hjørnet eller et eller andet, ikke? Og nu er det bare sådan, at jeg er vildt god til at tegne kroppe, og det er også det, jeg er bedst til at animere. Det er menneskelige bevægelser. Et eller andet sted, så er jeg i hvert fald som kunstner, også i min billedkunst, helt klart drevet af noget erotisk, og mit drømmeprojekt for mig selv som tegner, det er jo selvfølgelig erotisk. Det at lave musik til en erotisk film, altså det er jo nærmest en utopisk drøm at kunne lave musik, der ophidser folk. At lave sådan en organisk, sanselig film, hvor at tingene hele tiden er i live på en eller anden måde. Så kommer vi jo hen til det her med, men så fik vi nej for Filminstitut i første omgang, og nu er vi jo så på vej til småt at være i gang igen med at ansøge om det. Og jeg skal da ærligt indrømme, at jeg er da lidt utryg omkring, hvordan det lykkedes os den her gang, fordi at det er som sagt overordnet. Nu forbereder vi os jo på en ny måde, og man lærer af sine fejl og det der, hvordan man skal kommunikere det ud. Men det handler stadigvæk om, at vi har en vildt god idé, som vi har et vildt godt skript, og vi vil noget med den her film i fællesskab.